Hallo til YouTube, velkommen til noget Tekken, men det er ikke en episode 3, det er ikke engang en episode 2. Det er ikke en episode 5.003 milliarder. Det er simpelthen noget info om kanalen. Hvis I kender Rust alle sammen, det er sådan et overlevelsesspil ligesom DayZ. Hvis I ikke kender DayZ, så det er et overlevelsesspil, som handler om, at jorden bliver invaderet af zombier. Og det er det samme med Rust. Og det er bare sådan Minecraft-agtigt og DayZ-agtigt. Der kommer rigtig meget Rust ud. Jeg købte det her i dag, den 2. 2014. Klokken lidt over 2. Jeg optager den her klokken 3. Så det bliver noget info. Der kommer rigtig meget Battlefield 4 ud. Random Gaming kommer der helt sikkert ud. Og for det mindste, så kommer der der ud. Der kommer ikke video ud hver dag, på grund af, at jeg har også en skole og skal man tage af. Og jeg har selvfølgelig også nogle venner, jeg skal snakke med nogle enkelte gange, og nogle piger, og nogle enkelte gange, og ja, lidt, ja, bare klip det, okay, godt. Men jeg vil i hvert fald sige, at til jer, der er lige kommet med ind på min kanal, tusind tak, fordi I subscriber, hvis I har det. Og håber jeg rigtig gerne, at I vil hygge jer på den her kanal her. Og lige nu hvis jeg i vores nye town. Det er, det her, det er de 2 admin-hus. Det er herinde, der bor mig og Løse Mike. Herinde bor jeg helt alene med min dejlige boner. Ja, jeg har ikke lavet sådan rigtig noget herinde. Og så har jeg min farm her, og så har jeg lavet det der. Og så er der rigtig mange gæster. Og ja, der er en cobblestone-fabrik, som går i stå. Men ja. Og så skal jeg lige vise jer, hvor står. Lige noget så langt der. Men så kommer der diamant, emeralder, sikkert, og smaragder, og ja, alt. Boner. Nå. Jeg vil sige tak for den her gang, og håber I vil blive på min kanal. Hej hej.